school on the weekend. That's cool. Screening all. Kommentar. Det blå. Sort til kender. Og den sidste sølv. Det var sidste uge. Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. We'll be right back.
Det er lastpilsen på distans. Den skrigende grøn rød. Ja, den er grøn, ja. En skrigende grøn rød. Jeg tror, det er skadet, at det er sådan et spækop her. Det er en jern og en kikkenkop. Jeg ved, at det er blevet accepteret. Det er faktisk på ingen som helst måde professionelt. Men det første gang værk, synes jeg faktisk, det er ikke helt dårligt. Så ja. Det var bare hjem og lave det. Så
Lad os lige blå det sammen, så er det det. Så ja, det er faktisk et rigtig fedt sted her. Så tager jeg en kvig. Jeg må skulle være det pisse af det restans. Jeg må skulle lige med en etiæk. Ja, Ja, det er godt, at du er ud og... Præcis. Hej.